Ham Kasper har været en ond fyr mod mig. Kasper hævn. Det bliver jeg næsten nødt til. Ja, lidt for meget. Du skal fandme ikke tage min avis, mand. Så går du over stregen. Ej, stop igen, svin. Okay. Kom så, mand. Nede på gulvet med dig, mand. Nu skal I dræbe ham. Så kan du lære det, mand. Var det den her, du skulle bruge til mig, hva'? Var det den her, du skulle bruge til mig? Og subscribe. Eller jeg dør. Og bare tag det rundt. Jeg slår mig igen. Okay. Han har slået ham ihjel. Vi ses. Hvor er det mit liv? Vi ses.